Gennem historien kan vi se tilbage på katastrofer og hændelser, og det har vi lært meget af. Vi glæder os over, at virksomheder tidligere har lært at forberede sig på, at ulykker hurtigt kan ske. Katastrofeplanen, sådan en har de fleste organisationer. Den er ikke opdateret og sjældent anvendt. Crisis Commander er ikke en katastrofeplan, du stiller på hylden. Det er et moderne og kosteffektivt værktøj, du kan benytte dig af, hvor end du befinder dig. Du kan anvende en app, din iPad eller bærbar PC, der er på internettet. Crisis Commander findes i 2 varianter: IMM til daglige hændelser og CMM for de mere alvorlige hændelser. Gå selv i gang med Crisis Commander eller få vores hjælp. Crisis Commander er enkel at anvende og bruges ved daglige hændelser eller ved de rigtig alvorlige situationer. Infonova har siden 2000 hjulpet mere end 50 virksomheder med disaster recovery og krisestyring. Med en stor samlet erfaring er vi stolte af at kunne tilbyde et fremtidssikret værktøj. Crisis Commander er let at anvende og indeholder fuld sporbarhed og kan anvendes på app og PC. Krisestyring og håndtering af hændelser har aldrig været enklere.